Εγώ θα έρθουμε. Θα κάνουμε νερό. Για σύρθω. Νο. Θα μπορώ. Για κόφα άμα φούκα. Θα κάνω σκούρ. Για κόφα άμα φρύδω, εις τίλη σας. Θα κάνω κλάτσες. Τι είναι. Βέγγιν κλάτσιν, ενώ θα έκανε το δέσλι. Εσά, για να μην έτσι κάνω το σπίλ με νε. She likes porn too. Men action film to go on. Hvilken slags musik er det bedst lide? Sådan noget stille og roligt kærlighed. Afslappende. Hvem er du fan af? Min mor. Og han er min far. Har du nogen søskende? Altså, nej. Hun har en halvbror, men det er fordi, at hendes mor er muslim, så hun har haft sex med en mand uden for ægteskabet. Hun er faktisk været med til at spare utro. Nej, hun lyver. Nej, det gør jeg ikke. Det er fordi, hun er en skam for familien. Hun er det sorte for, hun er det sorte barn. Hvor ville du helst bo, hvis du kunne vælge? Altså, jeg vil bo på Pakistan. Atlantis. Hun har boet Atlantis, det er et hav. Det findes ikke. Det er et hav. Det findes ikke. Atlantis. Hvor vil du bo, Svane? Nej, jeg vil bo i Frankrig, fordi at, det er virkelig hyggeligt der. Der er mange flotte steder. Man kalder jo det på kærlighedslandet. Ja. Byen. Byen. Hvad synes du om malerierne på? På et galleri. Ja. Hvad er det? Hvad synes du om malerier? Nå, altså, nogle af dem er meget flotte, men nogle af dem er også meget grimme, fordi de er jo 1000 år gamle. Hvilken superhelt er det? Jeg er Catwoman. Hun er Gallica. Nej, jeg er Catwoman. Hende, der arbejder sammen med Batman.